Det er det. Okay, så kører vi bare. På alle 4. Vi starter lidt og så stræk ind til ryggen og lænden. Så hænderne under skuldrene, knæene under hoftene. Så helt almindelig cat stretch. Udånding, bøj. Indånding, bare bliv. Pust ud til starten, så man lige rocker, i stedet for at sveje. Ja, 3 gange. Indånding, bliv. Udånding, bøj. Indånding, bliv. Og pust ud fra midten, ud til starten. Husk at forlænge nakken. Indånding, bliv her. Pust ud, runde. Udånding, så vi har en imprint. Åbn imellem skuldrene. Sænker hovedet ned. Indånding. Pust ud tilbage til starten. Tag en mere her. Indånding. Udånding gennem læbene. Indånding, bliv. Og pust ud. Kom til starten. Her bare kig over til højre hæl. Og over til venstre. Så vi kommer, det hedder lateral flexion. Så sidebøjninger, side til side. Indånding i midten. Udånding. Indånding. Udånding. Ind og vær. Ind. Og pust ud. Træk vejr ind. Og pust ud her. Og kom ind i starten. Og bare kom ned til underarm, giv lidt slip til håndledet, og stræk højre ben tilbage. Her alt man gør, og presser lidt ind til hælen, så vipper tilbage ind til hæl, og skubber frem mod fingerspidserne. Så har vi 4 gange. Jeps. Og så pres ind til hæl, stræk, og frem, og indånding. Bare træk vejret ind igennem næsen. Ud igennem læbene, og bare bliv her frem. Alt man gør her, og løft benene. Bare hold det her, og stræk ud til hælen. Og så lille pulse. 1, 2, 3, 4. Bare keep stille og roligt. Små bevægelser. Op og ned. Sidste 4, 3, 2, 1. Og kom ind i starten. Og bare skifte ben. Så enden ben tilbage, underbøj tæerne, bliv her, og man strækker ind til hæl og kæle, så skubber tilbage. Og så frem. Ud. Og ind. Ud. Ind. 2 mere. Skubber tilbage, pres ind til hæl. Frem. Pres ind til underarmen. Og frem, holde her, så skub frem næsen lige over tomfinger, løfte ben op, bøje ankel, holde her. Så hoftene er lige spændt op i maven, og lidt på små for 8, 1. Ind og ud, ud, ind, ud, tag 4, forlæng nakken. 2, 1, og så trække ben ind, skub tilbage. Og her man kan godt tage store tæerne sammen, åbne knæene, og tage armen over til højre. Og vi går til højre side, bare placere venstre hånd over højre, og så hoppe ned og træk vejret ind og ud for 3. Slip i hovedet nakken sidste gang indånding. Pust ud. Og tilbage igen. Skifte retning. Så når man går over til venstre, placer højre hånd over venstre. Hoppe ned og træk vejret. Ind. Og pust ud. Indånding igennem næsen. Pust ud, stræk og åbn ind til siden sidste gang ind. Godt, og kom tilbage til starten. Her kom vi op og tager fødderne frem. Og så man tager lidt half roll back, så hand i knæhæsene her. Og så skubber tilbage fra lænden, pust ud, frem og løfter vi op. Udånding, spænd op i maven.
frem, så det er ligesom vores cat stretch. Og løft op. Og så igen. Og udånding. Husk, man kan bruge hænderne her på benen. Og skubbe og spænde op i mavenmusklerne. Frem. Og løft for lænden, midtryggen, skuldrene, hovedet. Og sidste gang her, pust ud. Skub tilbage, spænd op i mavemusklerne mere. Frem. Og løft op, og tag armene frem. Så hold lidt på i knæene. Udad, drejet for højre for skulder, og twist sidene 1. Og tilbage, så håndflad peger ned. Løft og drejer 2. Så man starter allerede nu med lidt rotation. Husk, start for hoftene, træk tilbage, twist, og kom tilbage til starten. Udånding, indånding. 2 mere hver. Ud, kig tilbage. Følge med tomfinger, følge med, kig mig herhen, kig tilbage. Sidste sat. Udånding, twist. Indånding til starten. Løft og drejer ud. Og kom tilbage igen. Og placer hænderne ned. Skubber lidt frem, og så ligger vi ned. Lænden. Midt. Skuldrene. Hovedet ned. Og så igen træk fødderne ind og lidt mere til neutral. Og lige ind til imprint. Kippe lidt her på udånding. Indånding til starten. Tænk at trække skramben op mod navlen. Man sænker brystkassen ned. Brug mavemusklerne. Stabiliser det. Ryggenmusklerne. Indånding tilbage. 2 til. Udånding. Kan I mærke sig åbne lidt i kravben. Kan slippe i nakken og skuldrene. Indånding. Kom videre. Udånding. Indånding. Sidste her. Udånding. Så har vi imprint nu. Og så løft højre ben bare lidt. Så husk, vi har lidt sidste inden påske. Så man løfter lidt små op her. Svæver over gulvet. Træk for ind. Pust ud. Hold maven aktiv og løfter anden ben op. Hvis I er nødt til at tage fødderne lidt højere op, det er også fint. Og så trække knæene op. Hænderne over lårene. Så vi har lidt træk, pres på. Så man presser og træk ind. 1, 2. Hold lænd på gulvet. Ind, ud. Så man har modstand. Pres ind til lårene. Pres. Maven aktiv. Sidste 4. 4. Sidste 3. I skal gå og mærke maven her. Hele ryggen ned. Ned med lænd for 2. Sidste sat, sidste gang, og kom til tabletop benen, arme lang side, og så sænk den første fod, så jeg har haft højre til starte, så jeg sænker ned først, svæver over gulvet, tager den anden ned, og så ned på gulvet, neutral indånding. Udånding, imprint, det skampe mod navlen, lænd på gulvet, løfter anden fod op, svæver over gulvet, bliv her. Træk for en. Når I pusher ud nu, så mærk så korsetter musklerne. Ligesom man spænder op korsetter og løfter enden fod op. Og så begge ben op og træk for en. Og sænker vi for en. Og op. Og så skifte 2. Tap. Og ned. Hold modstand. Udånding. Maven aktiv. Underbrug arm. Man mærker lidt modstand. Op og ned for 2. 1. Op og bliv her med ben op og løfte armen op. Indånding. Og så er det helt basic, så modsat arm til ben, så sænke. Nu har jeg højre bagover, jeg sænker venstre. Svæver over gulvet med ben, tak. Og så op. Arm også, det vil ikke komme helt ned med armen. Så sænker, pust ud. En arm op, en arm ned og op igen. Tempo 8. 1. Nu stræk ankel. Tæerne mod gulvet. Og ud. 1. Fortsætte. Ud. Bøj i ankel. Tænk helt mod gulvet. Svæve over gulvet. Udånding. Mærk mavemusklerne nu. Korset musklerne aktivt. Sidste gang holde her. Hænderne over lårene, bøje anklerne, knæene, hoftene. Og så skifter vi presser på for 1. 1, ja, 2. 2, mærke modstand.
Træk vejret. Ud, ind, ud. Hold lænd på gulvet, lænd på gulvet. Træk vejret. 2, sidste sæt, sidste gang, og den her gang træk knæene ind. Det er dejligt at placere fødderne på gulvet. Vi har, hvad det hedder, hip rolls, arme langside, træk vejret ind i neutral. Så starter vi med vores imprint, og løfter lænd op til midtryggen. Kom lige op til skuldrene. Lige linje. Så fokus er til åben her i hoftebøj og lårindånding. Glider ned skuldrene, nemlig midtryggen. Lænd. Og kom til starten. Træk vejret ind. Og pust ud. Glidende bevægelsen op, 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 op. Træk vejret og bliv. Og synker vi ned, ned, ned. Hele ned. Lænd til sidst. Og hele ned igen. Indånding. Og sidste gang udånding. Så løfter fra lænden til midtryggen. Op til skuldrene og bliv her. Det kan være, at man er nødt at man skal have fødderne lige under knæene. Bliv herop. Men det er svært at se, nemlig. Så man kan mærke med det samme, hvis I prøver at løfte en hæl op. Måske man er nødt at trække fødderne lidt længere tilbage. Løfte samme hæl op for 3. Og ned. Maven korsat aktiv. 3. Og skifter vi for 3. Det ben der nede, det arbejder meget. Pres ned til luft. Sidste gang. Og skift igen for 3. Kom lige op til fodballene. 2. 3. Skifter vi. Ind. Ud. Ind. Ud. Ind. Og indånding. Bliv her. Og synker vi ned. Samme vej. Overkrop. Midtryggen. Lænd på gulvet. Hele lænden ned. Og tag ben op til tabletop. Åben arm. Her har vi easy twist. Så det betyder, at man går side til side for 1. Og stille og roligt skifter vi. Og hvis det fylder for meget, husk nemlig, at man kan have fødderne ned på gulvet. Så det er mindre belastning. Især i lænden. Indåndinger. Udånding. Så rotation. Twist. Det er så godt at åbne. Især i ryggen, men også kan I mærke foran siden, mavemusklerne her lige brugt. Brystkassen. Skulder. Ud til fingertak. Sidste sæt. Man kan kigge til modsætte side, så man starter at dreje også med hovednakken. Og sidste gang her. Det er så dejligt. Op igen. Og her placerer vi kun en fod ned, den anden hen. Skub for det lidt længere hen, og så hen i knæhæsen. Så ruller vi op, presser luft. Slip med armene. Glide ned. Arm over hovedet. Arm op, endben op, imprint. Presser luft op. Løft arm op. Glide ned. Stille og roligt ned. Arm over hovedet. Neutral. Arm op, imprint, ben ind. Press til luft. Sidste 2. Ud, stille og roligt, kontroller det hele ned, ja. Og så arm op, ben op. Pust, løfter vi. Løft. Den her gang åben ben, fodsåle sammen. Og bøje her frem. Bliv her. Når man er her, man kan tage hænderne enten til fødderne, eller man kan bruge hænden tilbage og skubbe frem. Hovedet ned. Træk vejret. Her kommer vi op. Og så vender vi, så ligger jeg ned på maven. Arme er som W. Træk vejret og bliv her. Hold armene og underarmen ned og løft overkroppen op. Så alle de ting ligesom er inchwormen. Træk brystkassen frem. Og så glider vi ned. Indånding, bliv. Spænd op i maven. Ind med luft.
arme ned. Det er bare at ligge her på gulvet. Man skal ikke bruge dem så meget. Og så ned. Nu kan man tage armen med, hvis I vil, indånding. Pust ud, holde W med armen, løft for 8 gange og ned. Når inden man løft, spænder op i mavemusklerne. Derfor man bruge udånding. Maven aktiv. Her, man spænder op i maven. 2. 1. Bliv heroppe næste gang. Stræk højre arm frem for 1. Og 1. Man kan også gå lidt ude, så man så enkelt ved. 1. Hold fødderne ned. Tak. 2. Push ud til stræk. Man spænder op i maven. Støtter lænden. 1. Sidste sæt, der indevær. Ud. 1. Udånding. Indånding. Og så ligger ned. Placer hænderne under pinden. Her man kan bare rocke lidt. Hoftene side til side. Lidt pause. Godt. Og så kommer vi indånding. Bliv her. Og så hold fødderne ned. Stadigvæk og løft overkroppen op for 1. Hænderne på pinden og ned. Trimmer langsomt. Udånding op. Skulder væk foran. Indånding ned. Op. Ned. Op. Ned. Op. Næste gang bliv op. Fødderne er ned. Ned med fødderne. Pust ud. Og side til side. Så kig over til højre. Og så til venstre. Det er som en hammerhead. Så øjnene er lige ude til albuen. Så man kigger side til side. 4, 3, 2, 1. Og kom ind i midten. Skulder væk foran og løft. Og sænker ned. Igen, hoften er lidt side til side. Vi fortsætter med ryggen. Og herfra tager vi armen og lang side. Hovedet ned. Samle benen, hvis de kan. Træk skulderbladet tilbage og ned, så man har shoulder loop. Pust ud. Når hvis lænden er ok her, så løfter vi ben og overkroppen op på det samme. Indånding, holde her. Og udånding ligger ned, og skuldrene vil naturligt slappe af, og det falder ned. Så indånding, shoulder loop. Udånding løfter vi op. Maven ind. Indånding, bliv. Udånding ned og slap af. Indånding. Udånding. Indånding, løft mere. Løft mere. Og ned. Det er ikke et spørgsmål at tage maven ud mere. Indånding. Puste, spænd op i mavemusklen. Og så løft. Indånding, hold her. Og så ned og placer hænderne er langside af skuldrene. Underbøj tæerne. Press op til halfplanken først. Og kom med hoftene tilbage. Hænderne under skuldrene. Tag en cat stretch. Det er dejligt. 1. Og kom til lige ryg. Udånding. Indånding. Indtil. Ud. Ind. Så vi har 4 punkt her. Yes. Vi har hænderne og knæene. Alt man gør, pushe, spænd op i maven og træk højre arm frem. Højre arm, der går ind. I har set det før, men jeg forklarer alligevel. Så skub tilbage og skub hoftene tilbage. Og så frem igen. Så nemlig det er den første niveau. Det er lidt nemmere. Man beholder hoftene over knæene og skub tilbage. Lige nu, hvis I vil have lidt mere, så skub den anden hand frem og skub hoftene frem. Halfplanken og tilbage twist. 2. Twist. 3. Twist. Sidste gang. Hold det her.
herned og skub tilbage. Vi tager et par stykker den første niveau med mig. Alt man gør her, pust ud, spænd op i maven og løft arm. Bare se, hvor meget man skal bruge korsat og mavenmusklerne her. Og skub tilbage og twist. Twist. Ja. Og så her. Og så husk nu, man kan fortsætte her. Det betyder, når man kommer op, hænder under skulder, knæene under hoftene. Eller herfra, den anden her skub længere frem. Så når man kommer op, man har haft planker, skub hoftene frem. Og skub tilbage og twist. Twist, sådan. Twist. 2. Yes, twist. Sidste gang. Twist. Og placer hænderne ned. Den her gang vi skubber ben frem igen, fordi vi kommer ligge ned på gulvet, men langsomt brug jeres mavemuskler, brug ryggen, og nemlig man kan bruge armene her, ellers så stræk, og så langsomt ned, arme langside, hovedet ned og træk for ind, neutral. Ja, man kan skubbe fødderne ind og lidt mere, push ud til imprint, og så ligesom i starten, løfte lidt op, så først man aktiverer korsettet, starter at løfte op, og så anden fod kan løfte nu op. Godt. Bend and stretch. Hovedet ned først, bøj ankel, knæene, hoftene, det bøjet. Push ud og stræk. Helt ud. Parallel. Bøj. Lænd på gulvet. Ud. Indånding. Ud. 2 mere og imprint og sidste gang. Ud. Bøj knæene, indånding, forlæng nakken. 100, push løft over kroppen op. Og så kører vi her. Ind, 2, 3, 4, 5. Ud, 2, 3, 4, 5. 2, 2, 3, 4, 5. Stræk, 2, 3, 4, 5. Ind igennem næsen. 5. Ud. Ud, 2, 3, 4, 5. Ind, 2, 3. Ud, 2, 3, 4, 5. Ind, 2, 3. Bliv ved. Ud, 2, 3, 4, 5 for 2. Med beven. Ind. Ud, 2, 3, 4, 5. Bøj. Han i knæhæsen. Løfter lidt højere op. Lidt højere op. Mere flexion. Han på nakken ligger ned. 8 curls. 1, 2, 3, 4, 5. Hele ned på gulvet, placer fødderne ned. Jeg vil have I bøj elbow her først. Træk for ind, hip lift og løft. 1. Og sink ned. Løft. Forlæng nakken. Kigge lidt ned i næsen, tak. Løft. Og sink. 2 mere. Løft. Sink. En mere. Op. Ned næste gang. Bliv heroppe. Ved du hvad, vi skal presse ind til højre fod. Pres højre fod ned. Løft venstre knæ op og sink hoftene. Nu svæver vi hoften lige over gulvet. Ligesom et toe tap og løft hoftene op. Så man sink hoften og løft knæ. Jeg er lige over gulvet her. Og så løfter sink. 2 mere. Langsomt. Sidste gang og få det hele ned og løfter vi op. Husk at kigge ned i næsen. Nu presser jeg ind til min venstre fod, så jeg kan fri højre og sænke hoftene ned. Ikke på gulvet, lige over gulvet, og løfter på toe tap. 1. Langsomt. 2. Langsomt. 3. Lad os tage en mere sammen. Pust ud. Fod ned. Løft. Ikke færdig. Nu skal vi presse til højre. Sænk hoftene og stræk ben op. 1 og 2. Jeg kræver lidt mere koordination, men I kan godt, når man sænker luftben op. Modsat. Yes, sidste gang. Helt op.
Bare husk det altid omvendt, så man sænker hoften og løft ben op for 1 og 2, tap, og 2, og 2, luft, 3, og ned, og sidste gang, og løft og bliv herop, løft arm op, og så glider ned, skuldrene, midtryggen, læn ned, og træk ben ind til brystkassen, hen i knæhæsene. Jeg kan godt mærke bagløg. Så vi tager en stræk for vores scissors, hvor man puster ud og løfter vi op med overkroppen. Her man kan bruge armen først til 4 pulse double. 1, 2, 1, 2, skift, skift, langsom, lange ud med ben. Sidste 2, sidste gang og løft ben op. Ligge ned, bøj knæene let, bliv her. Arm er langside, fordi 2 niveau, hold hænderne her, ellers skub dem lidt ind under hoften, reverse the curl, op, eller her, op, push ud, ud, reverse the curl, luft, og sænk, come on, løft, og sænk, let's go, 4, 3, 2, 1, og kom ned og træk knæene ind. Her tager vi en lille cirkel, endvej med knæene. Det er mest for lænden på gulvet. Og så endvej hen, cirkel, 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 ind mere. Og så tager vi en ting her, double leg stretch. Hvis nakken er lidt problem i aften, så kunne man her, hvor man strækker arm og ben, jeg kan prøve med mig, med hovedet ned, cirkel arm, og tage arm mod anklerne. Så når vi puster ud, og det er vigtigt nu, når man puster ud, strækker vi, og når vi trækker ind, så kommer vi ind igen. Yes? Jeg skubber mig lidt ned. Nu tager vi overkroppen op, pust ud, bliv her, slip i indånding, bliv, og så pust ud. Hat ned, sokken op, ud, ind, udånding, 1, 2, til, ind mere, ind, hen i knæhæsen og løfter lidt højere op, ligger ned, stræk ben op så højt, så meget I kan, hen på nakken, og så curl vi 8. 1, bonus round, 2, husk, man kan bøje knæet, der lige meget, curls, focus, 2 mere med mig, og bliv heroppe, double pulse, 1, 2, overkroppen op, yes, ud, sidste 2, sidste gang, og ben op, hen i knæhæsen, og man kan godt tage hovedet ned, drejer lidt til side med, og så ruller vi op, og så ligger vi på maven. Og jeg vil gerne tage swan dive også into breaststroke bagefter. Så det er lidt forskelligt rækkefølgende, men man kan godt starte med benene lidt åbne. Pust ud nu. Pres hænderne ned og træk brystkassen frem til at komme op. Og så ned igen. Indånding op. Udånding ned. Ja. Indånding op. Udånding ned. Og sidste gang. Løfter vi. Og sænker vi. Og så arm ind. Så tager vi breaststroke her. Indånding bliv. Når I pusher, stræk arm og svæver over gulvet. Cirkel arm, og hvis lænder ok, så løft ben op også. Men så gå ned igen. Udånding lang. Indånding op. Udånding.
Indånding. Come on. 2 mere. Fokus bæltene. Baglår. Ørkenmusklerne sidste gang. Og løft. Og så ned. Hænderne ind. Benene ind. Underbøj-tæerne. Tag en lang indånding. Pust ud. Spænd op i maven. Kom op. Og så et lille stræk helt tilbage til hælene den her gang. Udånding. Det er godt at have en stræk. Især her i lændene, efter det lange rygserie, så kom vi op. Og vi kom lige ind til rolling like a ball. Allerede. Skubber lidt frem. Han i knæhæsen, og så skubber vi lidt tilbage. Her tager vi indfod op i gang. 1. Men start for maven, ikke for hoftebøjer. De vil nok arbejde. Men fokus mavemusklerne, hænderne her, alle her. Bestemmer selv, men roller vi nu til skuldrene ind, ud. Og holder bøj i knæene. Kom nu. 2. Yes. Er I med? Godt. 4. Op. 3. Op. Hold bøj i knæ. Træk hælene tilbage til over. Løft. Sidste gang. Bliv heroppe. Bliv her. Slip med armen. Så tog nu våg. Den første er hænderne her nu. Ned på gulvet. Alle hænderne på pæne. 2 tap. 1. Og maven aktivt. Vi sætter rotation her til benene op og twist. Elbow til knæ. Sit bag side. Bliv siddende. Kom nu. Og 4, 3, 2, 1. Og løfter vi op. Og så ligger vi ned. Stille og roligt. Stræk armen op til loftet og stræk ben. Er det ikke dejligt at bare strække ud her? Vi tager armen som en lille enkel V. Hænderne kan blive på gulvet her. Start som en lille 10 faktisk. Fordi vi tager modsat arm til benen. Så hvis jeg viste dig først, når man kommer op, man kan presse en hand på gulvet og løft. Men nu det kræver også mobility, baglår, bælgen og ryggen. Så hvad kunne man gøre? Man kunne bøje knæene lidt, modsat. Så jeg presser den her hand på gulvet og løft. Og jeg cross. Den rotation. Op. For hvis I kan ikke komme helt op, det er helt fint. Kom op så højt I kan. Og ned. Rolig. Kontroller det op og ned. Kontroller det. 4. Yes. 3. 2. Ind mere med mig. Op. Sådan ned. Og tag arme langs side igen. Skub fødderne ind. Neutral. Træk færdig indånding. Pust ud i imprint. Og tag løft. Ben op til 90. Og så løft ben så meget I kan. I vil tage en cirkel. Tag jeres ben. Indånding til højre. Halvdel af cirkel. Udånding op venstre side. Og stop. Så vi skifter hver gang. Indånding. Udånding. Stop. Lander på gulvet. Indånding. Udånding. Stop. Ind. Så hvis I føler, jeg vil have lidt mere, så kun når man kommer op, man kan løfte lidt. Man vil stadigvæk skifte hver gang. Og løfte op. Så her kan man bruge armen her nemlig. Det kan man godt for nu. Og løft. Og ned. Og løft. Indånding. Udånding. Sidste gang, det kommer nu. Ind. Ud og løft. Og kom hele ned. Bøj knæene. Her ruller vi op for hovedet og skuldrene og midt.
og lænden. Og vi kom til stræk og åbn benen. Her eller her. Hvad passer bedst? Her kan man sætte op på sideknolene, eller så husk, man kan sætte op på en tæppe eller håndklæde. Ja. Hvad vi har først er bare hen, så frem med torsoen, overkroppen og kom op. Så hvis jeg er lige til mig, så kan jeg mærke det mig her i inderlår, baglår, måske lidt i lænden, ud, op. Prøv at holde knæene og pege opad, ikke frem, op. Og twist, bare spejl mig. Så den arm, der må inderlår, vil strække frem, men ryggen skub tilbage. 1. Vi tager den her side 3 gange. Så mærk den modstand. Arm frem, men skub den C-curve og stræk arm frem og læn tilbage. 1. Ud. 1. Og så skifter vi. Så tænk, der var 7 kop på ryggen, og skub os tilbage. Men vi vil gerne i den vej og skub frem. I skulle mærke et godt stræk i ryggen, er meningen. Udånding. Indånding. Udånding. Ind. Ud. Ind. Og kom tilbage igen og åbn arm for the saw. Indånding, twist. Udånding. Husk, man kan bruge hænden på gulvet, der skubber lidt, hvis I vil. Op. Og åben. Twist. C-curve. Stræk indarm frem, den anden arm, det strækker tilbage. Løft op. Der er så mange ting i hvad det hedder, the saw. In, rotation, flexion med rotation, control, og træk vejret. Ind og sidste. Ud. Op igen. Og åben og sænk armen ned. Bøj knæene. Godt. Og tag benene over til anden side. Og så ligger vi helt ned som en lige linje her. Man har hand på gulvet. Man har ben som ligesom man står op, så lige ankel over under knæene. Knæene under hoftene og løfte topben op. Parallel. Så prøv med mig at indad, drejer let. Bøje ankel. Og så sænke ned og spænder op i mavemusklerne. Så tempo løfter vi 1 og ud. Strække ben, lang ben. Op og ned for 4 gange. Ned. Lang. 2. 1. Bliv op næste gang. Hold. Stræk helt ud til tæerne. Cirka 8. 7. 6. 5. Husk det bagside. Cirka. Yes, godt. Skifte retning. 1. 2. 3. 4. Over ned, træk for ind igennem næsen. Nu løfter vi begge ben op for 1. Og ned. Løft for 2. Inderlår. Løft for 3. Næste gang bliv op. Så det er bare nederste ben ned, og så samle ben for 1. 2. 3. Ikke flytte topben. Nederste ben. Op og ned for 2. 1 og sænke ned, træk vand igennem næsen. Push nu. Nu kan man starte på hænder og løft over kroppen og benen. Og ned igen. Godt. Og løfter vi op. Og sænker vi ned. Løfter vi op. Og sænk. Og sidste gang op. Og ned. Godt. Tag armen op til loftet. Den anden hand, der presser ind til gulvet. Og pust ud til armen over hovedet. Indånding af armen op. Udånding, så pres hænder til gulvet. Den oparm vil sænke.
Og så samle med ben. 1. Og fodbevægelse med armen. Stræk arm, stræk igennem kroppen. Sidste tog, op. Løft. Ned. Over, sidste gang. Op. Ned. Op. Og arm over hovedet. Og så hand ind, bøj knæene, press op. Så, bliv her. Den arm, der crosser, er på gulvet. Den anden arm indunder. Den anden ben er op. Så man bøj albu og stræk ben ind, når man kommer op, bøj knæ. Prøv at trække helt bag jer. Så man stræk, og ligesom man presser helt ind til bagler. 8 gange for nu. One arm push up. Ben op hele tiden. Flex. Point. Bøj ankel. Så mange ting i gang der. Det er helt vildt. 2. Forsøg. 1. Løft. Og så hand. Træk ben ind og skifte siden. Så vi går lige til side leg series. Anden side. Lang arm. Lange ben. Og jeg ved godt, man er nødt at finde den rigtige placering der. Især når man løfter begge ben op. Man løfter 1. Så med mig, i stedet for knæ pege op, og det er vigtigt her, men indad drejet, pres ud til hæ, tæerne træk tilbage, spænd op i maven, ind mere langsomt, op, godt, og så tempo løfter vi 1, over ned, og indånding ud, så den for 4 gange ned, 3 gange ned, 2 over ned, sidste op og ned, løft og bliv. Kan I strække benene længere ud, og cirkler vi for 1. Husk at bagside cirkel, maven aktiv. Godt, skifte retning med mig. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, og sænk benene, så fokus ind og lår nu, træk vand igennem næsen. Pust ud, spænd op i maven, og luft ben. 1. Så jeg ved godt, nogle gange man er nødt at skubbe lidt tilbage. 2, find en god placering. 3, hvis det er for meget, man er nødt at ligge på håndklæde eller tæppe. 4, bliv op næste gang. Nederste ben, sænk og løft for 1, op på en og lår, op og ned, kun nederste ben, top ben skal blive for 2, og ned, træk ben, bliver, sådan, press ned og løft, så nu kan I bruge armen, og ned igen, men fokus mest mavemusklerne, korsatmusklerne, og ned. Ud. Ind. Udånding. Indånding. Løft. Så det er meget lateral flexion her, bliv her. Lateral flexion, denne side, der bliver kortere, som betyder, at den anden side vil blive længere. Tag arm over hovedet, here we go. Løft arm op indånding. Press hand ind til gulvet og løfter arm til lårene. Og så ned, løfter arm op. Og spænd op i maven og korset musklerne. Ind. Ud. Kontroller det. Op. Over. Stræk. Ind. Ud. Indånding. Udånding. Sidste ind. Ud. Ind. Og udånding. Og så her ned på gulvet, bøj knæene. Og den her gang, så kom vi op på
Nej, ikke nu. Vi skal have næsten glemt det. Cross, arm ind under, og løft ben. Så når man løfter ben, man prøver at trække helt ind mod baglår. Når man bøjer, så strækker vi benen. Og når man strækker arm, så bøjer vi knæ. Så går vi ned og løfter op. Så kører vi. Ud, godt. Indånding, udånding. 4 her og op. 3 og op. Og 2 og op. 2 og op. 2 mere. Ej, det er snyd. Sidste gang og bliv. Og hænded og ben ind. Og nu kommer vi op på knæene. Inden vi kører videre, bare tage en lille stræk her. Og bliv her. Så man skal have armen frem. I må godt åbne knæene. Og så endelig, jeg tror, jeg skal klippes der. Og så kom op. Og vi vil gerne have lidt mere inderlår til stræk, så man er op på knæ. Hvor hvis det ikke virker på knæ her, man sidder med der straddle med ben ud. Åbne arme, stør. Først over, ind, over, op. Og her tilt. Så man går over. Fingerspidsen er lige over gulvet. Til at komme op. Hvad er det, der virker? Træk brystkassen ned til glide op. Så tager vi indånding. Det er dejligt stræk. Op. Og så over. Så man lige over gulvet. Stræk ud igennem fingeren. Op. Og så over. En. Over. Man kan også bøje den ind op. Yes. Op. Hoften er frem. Op. Og sidste gang. Op. Og så over. Holde her. Bliv her. Fingerspidserne ned. Løft arm op. Og løft ben op. Og cirka vi for 8, 7, 6, 5, 4, 3. Hold det op. 2. En hand på bagside. Og bend and stretch. Bøj. Træk helt ind mod baglår. Træk ben tilbage. 4 skulder. Sink. 3. 2. En. Stræk arm op. Placer fod ned. Løfter vi op. Og så twister og skub hoftene tilbage. Og strækker vi. Og kom op. Samme vej. 3 til. Så nu tager hoftene tilbage. Lige rock. Og drejer. Nice. Er det ikke dejligt efter den ende? Og 2. Og løft. Og sidste gang. Og løfter vi og træk fod ind. I kan tage en lille pause her. Hand her eller ind. Sænke ned. Træk hver ind og ud. Vi kan også placere hænderne på lænden. Og her arbejde. Hænderne ned. Løfter vi op. Endben ud. Hoften over knæ, det er vigtigt. Åbn armen. Og så start. Måden stræk til ben. Endarm, for nu er det bare ned, det endarm op. Så mærk den modstand. Op og ned først. Op og ned. Og så kom op. Hoften frem. Og så hinge. Stræk. Men ikke på gulvet. Lige over gulvet. Eller kun fingerspidsen. Og kom op. Here we go. Så nu man kan gå lidt mere over. Stræk. Det er dejligt. Op. Over. Op. Og man kan gå begge ind ned med armen over. Op. Gå sidestræk. Ned. Op. Sidste gang. Over. Over. Lidt mere. Op. Sådan. Og så over.
Og så fingerspidserne ned. Nu skal du have vægt over på fingerspidserne. Håndfladen ned er også fint. Og løft. Cirka 1, 2, 3, 4. You're welcome. 5, 6, 7, 8. Placer hand her på craniumskin. Og bøj. Træk hele med baglår og stræk det ud. Og flex. And a point. Og hold knæ op. Fokus fra hoftene til knæ. 2. Maven aktiv. 1. Stræk arm op, fod ned. Hvad er det, der hjælper at komme op her? Træk brystkassen ned. Løft. Skub hoftene tilbage. Og drej mod den strækte ben for 1. I skal gå og mærke baglår her. Træk vejret. 2. Ja. 2 mere. Twist, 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 twist. Kan I mærke baglår der? Det er så dejligt. Og sidste gang. Twist. Og løfter vi op. Arm ned. Ben ind. Og så sit tilbage. Her ruller vi op og frem, hvor det hedder low-planken. Man kan blive her. Man kunne blive her. Vi tager push-ups. Hvis I ikke laver push-ups, så kunne man holde low-planken med knæene op eller ned. Og så mødes vi der lige om lidt. Så tager vi 8 gange. Og så bøj for 1. I bestemmer selv, hvor lang ned. Man holder torso lang. Maven aktiv, forlæng. Ryggen, nakken. 4. 3. Albu ind, kom nu. Træk albu tilbage. Og luft. Og sidste gang. Og luft. Sæt tilbage en gang. Vi går videre. Op. Og så alle sammen. Low-planken, underarmen ned, knæene ned. Push, spænd op i maven, så hvor her hoftene det skal blive. Så ikke her med hoftene. Skub dem lidt frem, aktiver maven og luft knæene op og ned. Break her for hoftene. 4, 3, 2, 1. Knæene ned. Skub frem, læg jer ned. Er det ikke dejligt? Arme lang side, bøj, elbow, træk for ind. Push ud og løft vi op. Godt stræk foran. Svejlen løfter vi og sænker vi. Indånding op. Udånding ned. Indånding op. Op, op, op. Du skal få det rigtig godt i mavemusklerne også sidste gang. Indånding op. Og udånding ned. Og tager pausen ned, hvor man skubber tilbage. Især efter man extend, så strækker vi ryggen. Godt. Og så kommer vi op. Så har vi venstre underarm ned. Højre ben tilbage. Jeg bruger højre arm også her til pres. Og så åbn hoftene og løft ben op. Så man træk knæ ind til skulder. Og så ud. Så man holder åben. Så man har 1, 2, 3, 4. Man kan kigge ned eller lige til siden op. Indånding ud. 2 mere her. Sidste gang holde her. Og så ret hoftene, så det er parallel. Og så pres op. 1, 2. Små bevægelser. Begge hoftene peger ned. Det er vigtigt. Op og ned. Op og ned. Op og ned. For 4, 3, 2. Bøj knæ og pres helt op. Hoftene lige.
Småbevægelsen ikke så stor. Keep it small. Luft, luft, luft op. Og tæerne peger op nu. Fortsætte. Op og ned for 4, 3, 2, 1. Og træk knæ ind. Og løfte op. Jeg tror, det var færdigt nu. 2. Bare 4 dem. Og løft. Så starter fra midten. Og løft. Det starter fra midten. Og løft. Og tag knæ ind. Her man kan også sætte tilbage, inden vi skifter siden. I kan bare blive, bare vende, så jeg kan også kigge mod jer. Men op på alle 4. Nu tager jeg min højre underarm ned, så den modsat arm er ned til benet der løft. Åbn hoftene og løft ben op. Så i stedet for hoftene over hoftene, så åbent. Og så man træk knæ ind. Ikke til albu, til skulder. Yes. Så hold det sammen højt med ben. Ind. Og press tilbage. Godt 4 mere. Og yes. 2. 1. Hold her. Og så ret hoftene, så begge hoftene peger ned. Tag lidt luft med musklerne. Og så pulser vi for 8, 7, 6. Træk vejret. Bliv op, ben op. Op, op. Nu med en bøj. Pres. Hæl. Op. Bøj ankel, bøj knæ. 2. Fortsæt at strække tæerne op. Det bare føler sig lidt anderledes, ja. Hold og træk ind og stræk og løft op. Faktisk, man ikke stræk ben, men stræk ind til ryggen. Man kan strække, man kan også presse. Sidste 2. Ja, sidste gang. Og løft og træk ben ind igen. Og den sidste her, den her gang knæene lidt åben, men også armen åben. Hovedet ned og trække vejret ind og ud for 3. 1. 2. 3. Press ned og kom op. Hænderne ind og knæene parallel. Så står vi op herfra, underbøj tæerne. Og så løft op. Og det skal føles faktisk rigtig godt at presse og strække ind til læg, ind til Achilles. Så man peger på skiftevis, så man går lidt på stedet for 4. 3. 2. Og sidste gang. Så vi skal bare møde hænderne og fødderne, så man kan enten møde i midten, eller tage hænderne tilbage. Slip i hovedet, nakken, bøj knæene. Mærk hovedet rigtig tung. Man kan også flat finger her på nakken, hvis I vil. Bøj knæene mere. Press ind til gulvet. Spænd op i maven. Kom hele vejen op. Skuldrene loop tilbage. I har klaret det igen. Tusind tak. Så jeg håber, I har lidt svært på pinden der.